Jeg har valgt at analysere digtet Spejl Snehvide fra digtsamlingen Dø, Løgn, Dø. Og jeg vil gerne starte med at lave en kort præsentation. Og så har jeg en oplæsning. Og så kommer jeg ind på kompositionen. Og så kommer jeg ind på en analyse. Og så har jeg en perspektivering, og så har jeg en overordnet analyse af digtsamlingen. Og det her digt, det hedder jo så Spejl Snehvide fra digtsamlingen Dø, Løgn, Dø. Og den er skrevet af forfatteren Mette Moestrup, og hun er født den 11. december i 1969 i Aarhus, og hendes debut som digter er digtsamlingen Tatoveringer fra 1998. Og derudover har hun også lavet digtsamlingen Golden Delicious fra 2002 og King Size fra 2006, og til sidst Jævnet med jorden fra 2009. Og det her digt er skrevet i 2012. Og det her digt, det lyder: Du er smuk, suk, du er meget smuk, fuck, smuk, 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 suk, fuck, fuck. Du er smuk, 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 når du siger suk, fuck, fuck. Fuck smuk. Du er smuk, når du siger fuck smuk. Jeg er en retoucheret reklame i en glaskiste. Fuck. Du er smukkere end smuk, som er en fucking mannequin-dukke. Luk. Har du det røde? Forbrugerisen producerer levende døde. Hvorfor ser du så mørkt på livet, søde? Her er 100% gennemsigtigt øde. Det her er et hjem med seng og alting at se. En indkøbsliste. Du er et spejl, og det her er en glaskiste. Har du husket at købe bind, bikini, iste? Jeg er for eksempel en retoucheret reklame for bind, bikini, iste. Du har din ungdom og skønhed at miste. Mit zombieliv handler bare om at friste. Din hud er hvid som den pureste sne. Du har aldrig set min hud, som du aldrig har set sne. Du er sort som ibenholt og rød som blod og hvid som sne. Min hud er sort som sne. Se. Dit hår er sort som ibenholt, din hud er hvid som sne. Mit hår er hvidt som sne. Se. Din læber er røde som blodet ved din moders sved. Ens, ens, ens. Hvem var det? Hvorfor siger han ens? Det var bare lille brille. Spejl. Han snakker bagvendt. Sne, sne, sne. Ham kan jeg godt lide. Ens, sne. She. Hvem var det? Hvorfor siger han she? Det var jægeren med hjerte. Hvad er det for et hjerte? Et som rimer på smerte. Din mor døde af at føde dig i smerte. Mit moderkøn er rødt, så rødt som fosterblod i sne. Ordet jomfru popper op på min skærm. Er du det? Fucking spejl. Amolie. Og i det her tilfælde der er der tale om et prosadigt, og det er der det indeholder en enkelt strofe, og derudover der er digtet sådan ligesom skrevet som et ganske almindeligt sprog, og det er ligesom skrevet som en handling, lidt ligesom en novelle, og der er tilføjet rim, men der er ingen rytme. Digtet det er inddelt i en enkelt strofe, og det har 42 verslinjer, og i digtet der er der også gjort brug af rim som smuk suk, døde søde øde, glaskiste, iste, miste, friste, CV, hjertesmerte. Og hver anden linje er ligesom rykket ind, en takt ind, hver gang der ligesom bliver nævnt et negativt ord, og det giver lidt en effekt af, at der er to, der taler sammen. Sådan lidt ligesom hun snakker med sit eget spejlbillede, eller som også bliver nævnt her med spejlet. Og det henviser jo så ligesom til titlen også, Spejl Snehvide. Og i Eventyr Snehvide, der er der ligesom også det her spejl, som fortæller, hvem der er den smukkeste i landet. Og det kan man sige, at spejlet her ligesom også på en måde gør, at jeg ligesom snakker med det her spejl. Og titlen refererer også til skønhedsidealet dag, hvor man ligesom kan spejle, hvor man ligesom skal spejle og sammenligne sig med alt og alle. Og i det her digt, der er der også gjort brug af enderim, i hvert fald i de første 4 verslinjer, der er de sidste ord, der rimer, og det er sådan rimtypen AABB. Og man kan ligesom sige, at der ligesom er en person i det her digt, og man kan sige, at den her hovedperson er præget af selvironi på en måde, da hun ligesom prøver at bilde sig selv ind, at hun er smuk, men alligevel så er hun det ikke, men hun tror ikke helt på det, og det fremgår ligesom af ordbruget fuck og suk, hver gang hun ligesom nævner, at hun selv er smuk. Og det her med, at hun ligesom skifter mellem jeg og du, der viser det, at hun ligesom har 2 sider af sig selv, hvor den ene tror på, at hun er smuk, og prøver ligesom at bilde den anden side ind, at hun er det. Og den side af hende, der ligesom fortæller den anden, at hun er smuk, kan ses som hendes eget spejlbillede, og der vil ligesom prøve at bilde hende selv ind,
de her smukke ting. Og de to sider af hende, det kan man også sige, at det er måske lidt en ung og en gammel udgave af hende selv. Og den, der sådan kigger ind i spejlet, det er sådan en gammel udgave. Og så selve spejlbilledet, det er så den unge udgave, som hun prøver at sige til den gamle, at hun er smuk og hun er god nok. For eksempel så står der i teksten: dit hår er sort som ibenhold, din hud er hvid som sne, mit hår er hvidt som sne, se. Her kan man så se, at den gamle person, der kigger på sit unge spejlbillede, hvor den ligesom fortæller, at du er ung, jeg er gammel. Og af sproglige virkemidler, der er der ligesom også gjort brug af sammenligninger. Og der er brugt, du er smukkere end smuk, som en fucking mannequin-dukke. Og det, at mannequin-dukke, de ligesom er smukke. Det er ligesom dem, som der står og er butikken sådan en butik udad til. Og hermed, der siger hun så, at den her person ligesom er smukkere end en mannequin-dukke, så derfor på den her måde må hun ligesom være meget smuk. Og så din hud er hvid som den pure, så sne har bliver huden så sammenlignet med sne, at huden er meget hvid. Og du er sort som ibenhold, rød som blod og hvid som sne. Og her der kan man så også referere til hos Andersens eventyr Snehvide, fordi at det er ligesom det samme, der ligesom går igen der. Så er der også gjort brug af metaforer, hvor der er brugt retoucheret reklame i en glaskiste. Og retoucheret det er ligesom alle dårlige elementer ved en reklame, der er blevet fjernet, og derved der er det hele ligesom blevet smukt. Fordi der ligesom også gentagne gange bliver nævnt ordet smuk, og herved kan man ligesom også sige, at der er jo Snehvide, at det er jo ligesom Snehvide i glaskisten, for der står også med en retoucheret reklame i en glaskiste, og en retoucheret reklame, det er jo så det der smukke tilbage, der ligger i en glaskiste, og Snehvide, hun er jo den smukkeste i landet, som ligger i den her glaskiste. På den måde kan man ligesom sammenligne det. Og man kan så perspektivere den her tekst til nutidens skønhedsidealer, fordi det her digt, det har ligesom en klar sammenhæng med vores tids skønhedsidealer, fordi vi lever ligesom i dag i en verden, der handler om at være smuk og perfekt, og det er ligesom alt andet end os selv, og det der er det rigtige, og unge mennesker i dag, de ser så selv i spejlet, som prøver at fortælle sig selv, at de er gode nok, selvom de måske føler noget helt andet, og har de modsatte tanker i hovedet. Og på den anden side, der kan man så også perspektivere det til selve eventyret Snehvide, der ligesom i høj grad er det digt, der er baseret på, og det er meget Snehvide digtet, som digtet det tager udgangspunkt i. Overordnet analyse digtet, der har vi kan sige, at hele digtsamlingen er et meget moderne, og den er meget på kanten af hvad der som i gang, du skrevet af digte, det er som det vi kalder hybriddigte. Og gennem digtsamlingen der er der også nogle steder, hvor hun i enkelte sætninger gør brug af caps lock, og det gør hun for ligesom at give en mere voldsom effekt af betydningen. Og skrivemåden i alle digtene er ligesom forskellige. Der er ikke to digte igennem den her digtsamling, der er ligesom ens, og alle digtene, de er alle sammen prosadigte. Og digtene i samlingen, de handler sådan alle overordnet om køn og seksualitet, om liv og død, om sort og hvid, om magt og afmagt, og om skønhed, og alder og kærlighed og sorg. Og derudover der har vi så også, at den også inddelt i 5 dele, og de har altså en overskrift, og de er hvid mælk fra det onde bryst, meget lidt om klejs, ladies first, ansigter i ansigter og sort trekant. Og så kan man også sige, at der ligesom er det her med hvidheden, som ligesom løber igennem hele digtsamlingen. Og så der er hvide syrener, hvide kitler, hvide bryster, hvid mælk, hvidt skind, hvidt flag, hvidvin, hvidt hår, Snehvide, hvide tænder, hvide kvinder. Og det her med det her hvide, der ligesom går igen, der kan man ligesom også kigge på, at digtsamlingen den er fuld af det her hvide ord, og ordet hvid, og det går ligesom sådan igen. Og så selve teksten, altså hele digtsamlingen, er trykt på papir i forskellige hvide nuancer.